Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Det bedste ved at være med i X-Factor, det er... Hvad synes du er det bedste ved at... Stå på scenen og synge. Ja, det synes jeg også, men også bare det hele er fantastisk. Find nu dit groove, Pernille. Bare sådan, don't be like white trying to be black. Altså... Jeg tænker sådan, jeg vil ikke i farzonen, det var. Men man vil bare ikke forlade det. Jeg snakkede lidt om det i går. Ikke med nogen, men... Hvad det hedder? Betjentstuen? Ja, vi har været betjentstuen. På DR har vi været inde i, ikke? Altså, betjentstuen. Vi var inde og lede efter den her rullestol til dig, ikke? Og fået kaffe. Er det også ret tarveligt? Mega irriterende, det der. Det gør ikke rigtig mening, det der. Det bedste ved at være med i X-Factor, det er simpelthen det teamwork, vi har sammen, når vi laver musikken og finder sangen og omkring Remy og hans skønne mennesker, som man har sat på os. Det er meget teamwork, det her. Det handler om, for at man kan blive god. Og så med det teamwork, så løfter niveauet sig bare. Det er ret fantastisk. Jamen, det bedste er jo alle de fantastiske mennesker og alle de ting, man lærer. Og man ja, så meget som man kan udvikle sig som musiker og som menneske ved at opleve de ting, man oplever, vel? Så ja, en masse røg gode ting, man har været med. Jeg siger det hele. Altså, jeg synes, det hele er fantastisk. Okay. Everything is so beautiful. Jeg vil sige, at det bedste ved X-Factor, det er helt klart at stå på scenen fredag aften foran alle seerne og synge. Det er det fedeste. Det er helt sikkert de relationer, man får bygget op til de andre. Lucy og Steph og ja, crewet, altså med Rems og Chief og alle, der er omkring. Og det er jo med en fælles interesse i musikken, så det gør også bare, at jamen, jeg føler bare, at jeg blomstrer. Og jeg føler mig virkelig hørt og set, og det er nyt for mig, that people get me, you know. Jeg tror, det bedste i virkeligheden er, at jeg faktisk får lov til at være mig. Det bedste ved at være med i X-Factor, det er at bare stå og fyre den af på scenen, og så få alle de fede nye venskaber. Så jeg synes, det bedste ved at være med i X-Factor, det er fordi, at vi får lov til at synge så meget, som vi gør. Og at vi faktisk får lov til at synge med så stort et publikum, som vi gør. Både selvfølgelig altså dem, vi tror sidder derhjemme og kigger på sig, men også det publikum, der er i studiet, fordi de har faktisk været dygtige til at finde mennesker, som godt gider at være. Så det synes jeg er langt det fedeste. Det værste, synes jeg, det er koreografi og kameragange og skulle lave alt muligt andet end at synge. Det synes jeg er helt hæsligt i virkeligheden. Jeg synes, det værste er alle de der tilbud, man får fra kvinder. Det er svært at sortere. Det synes jeg er det værste. Jeg synes, det er skægt, du nævner lige det, Ole, fordi du er vel sådan set den eneste, der ikke har fået nogen endnu. Oh. Hello, my name is Rebecca. Oh, ja, hello, my name is Rebecca. Hun er sød. Det bedste ved at være med i X-Factor, det er sammenholdet. At stå på scenen og fyre den af foran en masse mennesker. Og få lov at udtrykke sig igennem musik. Det kan jeg rigtig godt lide. Det værste, det er at stå i farzonen og sige farvel til folk, som ryger ud. Det er ikke rart. Okay, det værste med at være med i X-Factor, det er... Tror jeg at være så langt væk fra min 10 lejre familie. Og den ro og fred og kærlighed, der er deroppe, den mangler lidt her. At der skal stemmes nogen ud, fordi jeg havde virkelig at miste nogle af dem, som man er allermest sammen med, og som man bare blev en allerbedst venner med. Altså, det hader jeg virkelig. Det værste ved X-Factor. Det er, at man ved, at på et eller andet tidspunkt, så slutter eventyret. Så den der lille, der hele tiden sidder, det var ikke for evigt. Ikke? Men det er også godt nok. Det hjælper også til et reality check, altså, tror jeg. Jeg skal stoppe tidligt. Jeg er ikke et morgenmenneske. Han var også bare pisse knæven i dag. I morges, jo, han var virkelig knæven. Altså, nej, jeg er bare skøn. Du er fantastisk.
Vent lidt. Sagde lige før, du er pisse grim. Jamen, det er bare kærligt ment. Det er sådan fra en storebror til en lille søster. Du har så dårlig humor. Det er det. Ej, det er jeg har sgu da ikke dårlig humor. Dårlig humor. Det bedste ved dig. Du er den lille søster, jeg aldrig har fået. Oh my god. Det værste ved at være med i X-Factor, det er, at der er nogen, der skal stemmes hjem. Og nogen, der bliver ked af det. Og vi bliver meget berørt af det alle sammen på en eller anden måde. Det er bare sådan en ekstra ting, nerve, der er i det her show, at vi skal hjem, eller vi bliver stemt hjem. Ja, det var jo også en oplevelse i sig selv. Få lov til at overnatte i Rundetårn, stå og synge inde i det der sådan kæmpe, kæmpe lokale. Med en nøgne i Rundetårn, det var rigtig fint. Det lovede vi ikke. Nå, ja, det er rigtigt. Nå, men det var det, ikke? I har, hvad I skal bruge. Skide godt. Må jeg ikke sige det? Nej, må du ikke sige det. Hvad? Hvordan? Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.